Kameraet ruller. Ej, nu her kommer sådan nogle små historie fra 1980 til 1990. Ved Moselund Grusgaard har vi en mand boende i en lille hyt. Han hedder Hans Hansen. Han var lavet af en opfinder. Han var nu af tør slagget til det blev til silikat. Det kunne bruges til mange ting. En anden spilprodukt, vi håndterede, det var flyvevasker. Stadværket i Flensborg skulle have flyvevasker væk også. Så Hans Ikræ og jeg mødtes med Dr. Prins. Han fik prisen. Han spurgte D-Mark eller Kronen. Selvfølgelig D-Mark, så var den aftale på plads. Ja, han siger med, vi var snu på Hannover-messe. Vi drog de andre fuld, så fik vi NCH-agentur. Til sidst i 80'erne kæmpede jeg for en stor ord i rektoren. Jeg kiggede ud af vinduet, så så jeg konkurrenten, han stod dernede. Så så jeg til mig. Jeg stod ved mit bud, men når jeg er ude af døren, så stod undværet med. Så skrev vi under. Det var 80'erne. Næste gang det er 90'erne.